Mikulina Productions presents Janemova. Jeg er Janemova. Dr. Janemova. Hvorfor være led tit af depressioner, humørsvingninger og håbløs forelskelse? Men bare rolig. Det var dengang. Nu er der heldigvis kommet orden på mit liv. Takket være Janemova. Mit køleskabsliv føltes tom og indholdsløst. Men hjælp med Janemova blev mit køleskab fuldt igen. Før var Musse bange for al form for lys. Men takket være Janemova. Dr. Janemova er lyset i min venlighed. Janemova! Janemova. Janemova. Janemova! Virker mod alt. Janemovas unikke formel består af opfriskende koriander, spændstige ekstrakter fra jordbær samt sælspyt og en masse stimulatorer, du slet ikke ved, hvad er. Janemova er anbefalet af flere uanerkendte polske landmænd, og samtlige af de forsøgspersoner, der vågnede efter forsøgene, blev glade igen. Blot en enkelt dråbe, sprøjte, pille, opstikning eller påførelse er nødvendig for interessant resultat. Bør ikke anvendes af gravide mænd, raske børn og rotter. I handel nu! Til en, du holder af.